Da Søren og jeg vi mødtes første gang, der kom hun ind ad døren. Jeg åbnede selvfølgelig døren. Og så, ja, så sagde vi hej til hinanden, og jeg tror faktisk også, vi krammede hinanden. Og selvom vi sådan ikke havde mødt hinanden før, så var det ligesom, som om vi sådan allerede sådan kendte hinanden. Sådan, vi smilede, og ja, vi havde det egentlig bare rigtig godt, og så satte vi os ned og snakkede. Mit førstehåndsindtryk af Andrea var, at hun var meget imødekommende. Hun virkede meget sød og flittig, og faktisk også meget moden, så det var rigtig godt. Det Sarah og jeg, vi snakkede om, da vi sad sammen, det var sådan, hvordan det sådan gik for mig i engelsk, og hvad jeg havde svært ved, og ja, sådan, hvad ville jeg gerne blive bedre til ved det her fag, og hvad vil jeg gerne bruge det til? Det, jeg tænker, der er en motivationsfaktor for Andrea, det er, at det er noget, hun gerne vil arbejde med i fremtiden og bruge aktivt. Så derfor så er der noget, der motiverer hende til at lære sproget, og det er ikke bare til bare at bruge i skolen, men det er faktisk noget, hun gerne vil. Jamen, jeg kom ind til Andrea Servin, som sad og havde gang i en fin samtale. Jeg kom lidt senere hjem, og de havde fundet ud af at arrangere sig og sad og talte rigtig fint sammen, da jeg kom. Så det var helt positivt. Der var ikke noget, jeg skulle ind og gøre der. Mit første håndsindtryk af Servin er, at hun er kvalificeret. Hun virker sød og naturlig. Og med den uddannelse, hun er i gang med at tage, så tænker jeg, at hun vil være en rigtig mentor for Andrea. Altså det, jeg fik at vide, det var, at Andrea hun havde lidt svært ved at række hånden op i timerne. Hun virkede måske sådan lidt genert. Så det vil hun i hvert fald gerne være bedre til. Jeg håber, at Servin kan være med til at give Andrea noget mere selvtillid, sådan så hun tør at springe lidt mere ud i det engelske, fordi jeg tror ikke, det er så langt væk, men jeg tror ikke, hun ved, hvor meget hun i bund og grund kan, og at hun tør ikke rigtigt. Det, jeg personligt vil gøre, det vil være at tale engelsk med Andrea og virkelig få hende til at føle, at hun godt kan det, og give hende nogle succesoplevelser, så hun har lyst til at tale sproget. Det, jeg håber på, at Servin kan hjælpe mig med at sådan være mere sådan på i timerne, og sådan gerne vil sådan lade være med at kunne tænke så meget over, er det her, der er rigtigt, det her er rigtigt, men bare sådan tør at gøre noget.